Altså med det kaos af billeder, der er, den meget, meget begrænsede mængde, I har mulighed for at tage ind. Altså hvis du ser frem rent teknologisk, hvad er der i horisonten, der kunne gøre det her lettere, hvis der er noget? Altså hurtigere computer, eller bedre scanner, eller hvad kan der ske? Altså det, jeg tænker, der kan være i horisonten, det er jo, at når du ser et billede på Facebook i dag, for eksempel, så er det jo allerede tagget med, hvem der er på det, eller i hvert fald mange af dem er. Og så noget, som jeg også tænker, kunne blive rigtig stort inden for arkivbranchen, det er ansigtsgenkendelse. Altså hvis du gerne vil vide, hvem der er på billederne, så kan du måske etablere ud fra et billede fra 1920, hvor du har en person, som du ved, hvem er. Jamen kan din computer så ansigtsgenkende? Jamen, så kan du måske også kende hende både fra et skolefoto, men igen fra sangforeningen i Homo til en tur til Anholt, til alle mulige forskellige ting. Så man kan få etableret, hvem er en hel masse af de her for os nu ukendte mennesker, simpelthen i forbindelse med en ansigtsgenkendelse. Det tænker jeg, sådan det her lige umiddelbart kunne forestille mig kunne blive rigtig stort. Og så at folk selv deltager hjemmefra i at etablere et fælles arkiv. Ja, så det bliver sådan et slags, ikke crowdfunding, men altså et eller andet kollektiv af mennesker. Crowdsourcing i hvert fald, altså at du stiller dine ting til rådighed for os andre. Ja, måske også altså arbejdet, at man lægger noget software til rette, så at folk rent faktisk kan lave noget af det tunge arbejde, sådan det I får årligt ved at være registreret på en standard. Altså simpelthen, hvis du for eksempel vil uploade dine billeder til Grenaa Egnsarkiv, nu skal du jo ikke ind med dem her på glaspladerne længere, nu har du dem jo digitalt. Når du så vil uploade dem til os, jamen så skriver du lige onkel Kurts 50-års fødselsdag til venstre ses. Erna Hansen født sådan og sådan. Altså i det vildeste kunne det jo være med CPR-numrene, hvis de for eksempel bliver uddateret, om de ikke har nogen juridisk funktion længere, jamen, så kunne det være en entydig identifikation af folk. Er der sådan noget software på vej, der kunne gøre det muligt? Det er jeg simpelthen ikke nok orienteret omkring. Jeg arbejder inde i det her, det synes jeg er rigeligt for mig at omstille til. Altså, selvom jeg har været i 15 år i arkivbranchen, så er der jo sket en revolution for os, fra at vi sad og næsten og skrev det ind på kort. Det har jeg godt ikke været med til. Jeg har kun været med til, at vi har skrevet det ind digitalt, men jo som et søgeredskab, der var internt, til at nu vælter vi det direkte ud på internettet. Men altså, så du siger, ansigtsgenkendelse og måske også nogle databaser, der kan søge på kryds og tværs i de kommentarer, folk lægger på, også med henblik på at identificere. Ja. Det tror jeg, det er den vej, det kommer til at gå med det nye. Det gamle, det bliver vi jo fortsat nødt til at selv at putte på. Tror du, der kan skaffes midler til sådan nogle softwareprojekter, som det jo egentlig er? Altså, jeg vil sige, at vi har jo i branchen erfaring med, i hvert fald med, at folk lægger deres arbejdskraft i det. Altså kæmpe store indtastningsprojekter, hvor folk har siddet derhjemme. De ser en digitaliseret udgave af et registreringskort, så skriver de det af. Ja, så du mener, folk vil godt yde en indsats? De vil det vil de. Altså jeg vil sige, at især inden for slægtsforskningskredse, men jeg har også lidt sådan en nostalgibølge, der er der bare uendelige ressourcer næsten, altså i folk, fordi de vil gerne bidrage til det, og de får selv information ud af det om deres slægt eller forfædre. Så hvis der er nogen, der ligesom organiserer det, så vil det være muligt at få arbejdskraften på den? Det er det. Altså de har jo gode erfaringer fra Statens Arkiver med indtastning af kirkebøger, før man fik digitalisering. Så skrev du simpelthen af fra kirkebogen og lagde det ind i en database, og dem kan du søge på i dag. Så det var sådan set en forgænger. Nu kan du både se siden og indtastningen, ikke? Altså nu Grenaa er jo et af steder, der sidder du, men altså Djursland, hvor mange, hvad skal man sige, centre er der laver det her arbejde? Altså der er 3 lokalhistoriske arkiver ud over det her, som arbejder i Arkibas og som arbejder med at få digitaliseret deres fotosamlinger. Og hvad er det for nogen? Der er et for det gamle Nørredjurs, og så er der en for det gamle Sønderhald og en for det gamle Rovsø. De 3 gamle kommuner er dækket af et foreningsdrevet lokalhistorisk arkiv, som har det samme program, som vi har her, og som vi erfaringsudveksler med. Men er det et specielt program, det der ligger her? Så? Altså det er et, som er udviklet af lokalarkiverne i fællesskab, og så fik vi en god portion penge fra Mærsk her, så vi i marts måned kunne lancere arkiv.dk, og på arkiv.dk, det er jo simpelthen så simpelt en hjemmeside-navn, som man næsten kan få. Der kan du søge på tværs af 550 lokale arkivers samlinger. Det vil sige, har du et lidt specielt efternavn, og du gerne vil se billeder af dine forfædre, eller arkivalier, de kan jo have haft en gård eller en forretning, så kan du taste ind, og så søger den simpelthen ned igennem de der forskellige samlinger. Men i dag der er det noget, I gør som arkivar mere end privatfolk gør, eller hvordan? Altså, jo flere der får øjnene op for det, jo flere går selv ind. Så det er muligt i dag at gå ind selv? Ja, det er det. Du går bare, arkiv.dk, den er åben, og du kan så begrænse søgningen for eksempel på tid, eller på hvilket arkiv du tror det ligger i.
hvis du nu har en meget stor familie. Jamen det er, hvis man søger billeder, men jeg tænker på at lægge billeder ind. Altså, nej, du kan ikke lægge billeder ind i den selv. Det er det, du ser, der kunne blive fremtiden? Det er det, jeg tænker kunne være en fremtid i det. Ja, helt sikkert. Hvor meget fik I af Mærsk til den her version? Altså? Jeg tror, de fik 1,5 million. Okay. Jamen altså, der var meget snak om sådan et emne der med arkivering. Vi er jo stort set enige om, at der er mange, der interesserer sig for lokal historie og fotografier. En guldgruppe, der kan gå tabt, hvis man ikke gør noget ved det. Men altså, hvad mere skal vi snakke om rent teknisk? Skal vi færdige ligesom med at runde af? Altså, har du nogle opfordringer til folk eller noget eventuelt? Altså, jeg har i hvert fald den opfordring, at hvis folk har nogle negativer altså af de store gamle fra 50'erne og 40'erne, så skal de lige tage og kigge i æskerne, fordi at nogle af dem hvad kan man sige, af de tidlige plastikagtige negativer, de forgår altså rigtig nemt, hvis de har det for varmt. Så dem vil jeg opfordre mig til, at man måske lige kigger forbi sit lokale arkiv med og siger, prøv lige at se her, er det noget, I kender noget til? De får så nogle små huller, og så det er bare det første tegn. Og så smuldrer de, og så er der nogle af de nitratnegativer, som er lidt ældre, de kan faktisk selv antænde ved 50 grader, så det er også træls nogen, der har liggende. Men altså det er nok ikke en god idé at putte dem i køleskab, for så får man fugtproblematik eller i den kolde kælder, altså? Ja, altså det er det ikke, men altså køligt er i hvert fald bedre end varmt. Det kan jeg sige, og så lidt fugt, men det er jo en afvejning. Men altså har du dem op på dit toploft, hvor der bliver rigtig varmt om sommeren, så er de væk, kan man sige. Men har du lige sat dem derop, så prøv lige at gå op og kigge, ikke? Eller ved du, onkel Kurt har noget stående, så prøv lige. Jeg tror, der er ikke så meget tilbage af det derude. Men indimellem, og glasnegativer, de er gode, fordi de holder rigtig længe, hvis ellers de er forsvarlige emballeret. Okay, tak skal du have. Ja, velkommen.